Vi vil starte med at kigge på drifts- og kapitaloverskud og underskud og udvikling af det. Og vi har valgt at fremhæve år 2005 og år 2013, 12, fordi at det er her vi har det største overskud, og det er her vi har det største underskud. Ja, og vi kan også prøve at kigge på indtægterne, hvor at vi egentlig kan se, at hvis vi tager på år 2005 igen, der har vi et tal, der er vist lidt lavere end det tal, vi har i år 2012, hvilket viser, at udviklingen rent indtægtsmæssigt faktisk er steget. Vi har fået flere indtægter. Men grunden til, at vi så har oplevet en underskud i udviklingen, det er så fordi, at udgifterne er steget markant. Man kan se her i 2013, der har vi en udgift på over 1000 milliarder, hvilket vi også har i år 2012. Ja, og så har vi valgt at fremhæve driftsudgifterne bare lige for at have noget. Driftsudgifterne bare for at have noget at sammenligne med. Ja. Og vi har valgt at fremhæve 2005 og 2013 igen. 12, fordi at jeg ved ikke, hvad det er. Fucking gang, jeg hader sådan noget her. Du må ikke fortælle mig det. Nej, okay, vi stopper nu. Driftsudgifterne fra f.eks. år 2000, der kan vi se, at vi har driftsudgifter på ca. 700.000 millioner, hvor vi i 2013 har meget, meget større, der er steget med 300.000 millioner cirka. Og det giver meget god mening i forhold til den udvikling, vi ser hernede. Ja, hej.